Hej, jeg fik lige lyst til at fortælle jer om vores sommerstrikkepakke 2024, som vi har sammensat til lækker og selvnærende sommerstrikketid med bæredygtig fokus. I kan se mere her. Med den her lækre strikkeopskrift fra Knitting for Olive på Chrysler Top, som er en smuk sommertop, der er let tilgængelig, men som også har nogle sjove teknikker. Og i pakken der har vi lagt det her lækre naturfibergarn fra Danske Onion. Der er 50% økologisk bomuld og 50% merino med et smukt fald. Og der kan man vælge den her smukke beige farve, eller en af de lækre dybe grønne farver, eller en af de røde nuancer, som er den her terracotta eller en dyb pink. Inde i sommerstrikkepakken, der finder I den her lille pakke, hvor vi har lagt de fine smykkemarkører fra Gitte Meisner, som hun har sat sammen med jadesten i pastelfarver. De er så lækre i brug. Og sidst men ikke mindst, så finder I også de her lakridskonfekt fra Hattesen, der er en familieejet virksomhed fra Ærø. Pakken den koster 4,99, så selvfølgelig håndindpakket lige så fint som vi plejer. Så det er jo egentlig bare at vælge farve og så nyde sommerens strikketid. Rigtig god dag!